Den lineære sammenhæng, den har forskriften y er lige med a plus b. Ved en lineær sammenhæng forstås en sammenhæng, hvor grafen det er en ret linje. Okay, her i en lineær sammenhæng, der er a, det er det stykke, som linjen den stiger med, når x den vokser med 1. Så i det her tilfælde, det er så 1. Når vi går 1 frem på x-aksen, så stiger vi 1 med 1 på y-aksen. Og så b, det er så skæringen med y-aksen, som så i det her tilfælde, det er hernede ved en skære i 0,0. Så der, den her ligning hedder y er lige med 1x plus 0. Hvis vi skal beregne a, så kan vi se her, hvis vi har to punkter, 3,4 og 9,8, så kan vi se, at når linjen stiger 6 på x-aksen, eller 3 til 9, så stiger den 4 på y-aksen fra 4 til 8. Så for at finde a, så siger vi så en 4 divideret med 6, som giver 2/3. Og så kan vi så se, at så er y så lige med y er lige med 2/3 x plus b. Det kan være svært at aflæse den præcise skæringspunkt b på y-aksen, men så snart man har et punkt, så kan det helt præcise tal aflæses. Og som vi faktisk kan se på grafen, så er a, den er minus 2, så vi starter med at skrive ligningen y er lige med minus 2x plus b. Og så kan vi så sætte vores punkt ind i ligningen, så den har 3 er lige med minus 2 gange 1 plus b. Og så regner vi så starten med at regne minus 2 gange 1, så der sidder vi bare 1, så det bliver 3 er lige med minus 2 plus b. Og så skal vi summere b, og det gør vi ved at 3 plus 2 er lige med b. Og så er b er lige med 5. Og derfor så viser det os, at vi kan finde b ved hjælp af tallet a, og det tal a det sætter vi så ind i ligningen og bruger det i koordinatet fra topunktsformen til også at sætte ind i ligningen, og derefter får vi b til at stå alene, så vi kan se, hvad b er lige med. Vi kan også finde a ved hjælp af to former, to punkter, hvis man sætter ind i topunktsformen, så som lyder sådan, a er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Vi har så her en graf, hvor vi har kender to punkter, 2,1 og 4,4. Det vi så gør, så sætter vi punkterne ind i formlen, så den kommer til at hedde a er lige med y2, som er så 4, minus y1, som er 1, divideret med x2, som er 4, minus x1, som er 2. Ja, så regner så det ud. Her a er lige med 4 minus 1, det giver 3, divideret med 4 minus 2, det giver 2. Det giver så her 1,5. Så vi har, at a er lige med 1,5. Okay. I en lineær sammenhæng, der kan man også finde a ved hjælp af vores topunktformel, som lyder sådan her. A er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og det vil vi så gerne fremvise et bevis for.
Her er vores bevis for topunktsformen, og hvis man har 2 punkter i koordinatsystemet, så hedder det x1, y1. Det er vores første punkt, og det hedder x2, y2. Og så ser det derfor sådan her ud, hvis man skal skrive det i vores ligning. Og det vi så kan starte med at gøre, det er at fjerne parenteserne ved at gange minus ind i parenteserne. Så det hedder y2 minus y1 er lige med ax2 plus b minus ax1 minus b. Og når der står minus b her, så kan vi så fjerne 2 b'er, så de går bare ud i hinanden, så det hedder y2 minus y1 er lige med ax2 minus ax1. Og det næste vi så kan gøre, det er at isolere a, så a står alene. Så det er y2 minus y1 er lige med a x2 minus x1. Og siden at der er et usynligt gangtegn mellem a og parenteserne, skal vi have a til at stå alene, så vi kan dividere x2 minus x1 med y2 minus y1, så det hedder a er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Så har vi vores topunktformel, og så har vi så fremvist et bevis for topunktformlen. For at finde skæringspunkt mellem 2 linjer, så bruger vi linjernes ligning, og dem sætter vi til lige med hinanden, og det gør vi sådan her. Yes. For at få de her 2 udtryk til at blive til en ligning, så skal vi reducere. Og for at reducere, så kigger vi på, hvilken side der er flest x'er. Og det kan vi altså se, at det er den her side. Så derfor vil vi gerne fjerne x'erne fra den her side. Og for at fjerne minus 2x, så skal vi altså plus med 2x. Og det skal vi gøre på begge sider. Plus 2x. Så på den her side går plus 2x altså ud med minus 2x, og der står 2 tilbage. Og på den her side, så bliver 2x lagt sammen med 3x, og det giver 5x plus 13. Og nu kan vi så se, at vi vil godt have det her x til at stå alene, og det gør vi altså ved at sige minus 13. Og vi skal selvfølgelig trække 13 fra på begge sider. Så det vil altså sige, at det her giver 5x minus 11. Og nu har vi altså, at det er 5x minus 11, men derfor vil vi godt stadig finde ud af, hvad 1x er. Og det vil altså sige, at vi tager de 11 minus 11 og dividerer med 5. Ja. Og 5, det gør vi minus 11. Minus 2,2 gange. Og det vil altså sige, at vores reducerede udtryk bliver til minus 2,2, hvilket er der, hvor de 2 linjer de skærer hinanden i x-aksen. Nu har vi fundet skæringen på x-aksen, men vi vil også gerne finde skæringen på y-aksen. Og det gør vi altså ved at tage en af de her ligninger. Jeg vælger at tage for eksempel 3x plus 13. Og den vil jeg så bruge i min søgning efter y. Og det skriver jeg altså lige ned her. 3x plus 13. Og så sætter vi vores x-værdi ind på x's plads. Og vi ved jo, at der står et usynligt gangetegn mellem 3 og x. Det gør der altid. Så derfor skal vi gange minus 2,2 ind på x's plads. Og det vil altså sige, at vi siger y lige med 3 gange minus 2,2 plus 13. Og det resultat, det bliver 6,4. Og det vil altså sige, at vores endelige skæringspunkt, det bliver minus 2,6,4. Lineære regressioner. Man kan finde ud af, om ens linje er lineær ved at skrive sin linjes data ind i et Excel-ark, ligesom I kan se, jeg har gjort her.
Derefter så markerer man altså alle sine dataer, og dem sætter man ind i et punktdiagram. Nu kan vi altså se, at vi har fået et punktdiagram frem, og i det her punktdiagram så ligger punkterne sådan tilnærmelsesvis på linje med hinanden, men vi vil stadig gerne vide, om den her linje den er lineær. Så derfor sætter vi en tendenslinje ind. Nu kan vi altså se, at den tendenslinje vi har valgt, skal være lineær, og det passer jo fint. Så går vi ind i indstillinger, og så trykker vi vis ligning i diagram, og vi trykker også vis r² værdi i diagram. Og det her r² værdi, det er noget, som vi kalder forklaringsgraden. Og forklaringsgraden, det er et tal, der fortæller, hvorvidt ens linje er lineær eller ej. Og hvis linjen er lineær, sådan tilnærmelsesvis lineær, så ligger det her tal på 0,95. Og hvis ens linje er sådan rigtig godt lineær, så ligger den på 0,99. Altså jo tættere på 1, den her linje den kommer, jo mere lineær er den. Nu kan vi altså se, at vi har fået vores tendenslinje frem, og vi har også fået vores r² værdi frem, altså vores forklaringsgrad. Og den ligger på 0,98. Den kan vi runde op til 0,99. Og det er jo egentlig rigtig godt. Så det vil altså sige, at den her linje, den er en lineær regression.